at formidle håndværket og levemåden, ja, det handler om alt vikingelav. Det er formanden Erik Bollerslevs ord og lavets formålsparagraf. Vi er på besøg hos Erik og Evelyn. Det er slut januar, og det er på tide at få vækket vikingerne, for et nyt vikingetræf er under forberedelse med alt, hvad der hører sig til. Altså vikingelav, det er sådan en gammel proces, fordi at en af vores gamle kollegaer, Jesper, og jeg, vi havde en aftale om, at på et eller andet tidspunkt, så skulle vi lave et eller andet marked i Sønderborg omkring vikinger. Og jeg sagde, at det blev først, når jeg blev pensionist. Det skal også være krudt og kugler til det hele. Og da jeg så var gået på pension, så fik vi en snak, Jesper og jeg. Og så trak han et par stykker mere med ind i det. Susanne og Sten, og så kom Ove med på et senere tidspunkt. Og vi var egentlig den første gruppe, der egentlig begyndte at snakke om tingene for omkring 2 år siden. Hvor vi egentlig lagde op til, at nu skulle vi i gang med at lave et vikingemarked. Yeah. Og finde et sted, hvor vi skulle være hen. Og i første omgang, så gik vi til kommunen for at spørge dem af, om hvor vi havde mulighed for det. Og egentlig så ville vi gerne være ude på Kær Vestermark. Og så sagde vi, at vi ville gerne være der på et bestemt tidspunkt. Og det kunne vi så ikke få lov til. Og slet ikke der, hvor vi gerne ville være, for der var det Bon Jovi-koncert. Så vi måtte flytte os lidt i forhold til det. Men det gjorde ikke tingene dårligere. Det gjorde det faktisk endnu bedre for det. Så fik vi rigtig god plads og rigtig gode muligheder for det. Men optakten til det var, at vi tog rigtig god tid til at så få diskuteret, hvordan vi egentlig gerne ville være, hvor vi ville være, hvordan vi skulle starte med at så få et lav op at stå, altså en generalforsamling. Og så indkaldte vi en god flok af vikingerne, som dem i den her arbejdsgruppe egentlig kendte i forvejen. Og det var så egentlig optakten til det. Fik startet selve foreningen. Og det gjorde vi så på en stiftende generalforsamling. Sjovt nok på Dybel Efterskolen, hvor vi sådan havde vores ben. Og vi blev så en bestyrelse, som består af Sten, Karen, Jesper, Ove og jeg. Og det er så den første gruppe, der går i krig med at få forstyrret det. Jamen, det var jo hårdt arbejde. Det var ud at så få skrevet til rigtig mange firmaer rundt omkring. Og nogen større, nogen mindre. Og ikke nogen nævnt, og heller ikke nogen glemt, for jeg kan simpelthen ikke huske dem alle sammen. Men vi har hentet sponsorater rigtig meget her på Als. Og vi har hentet sponsorater så langt væk som i Ribe. Mm-hmm. Så der er sådan en rigtig god flok der på en 15-20 sponsorer, der synes, at det her det var en god idé. Ja. Og det er vi jo glade for. Ja. Vi fik den startkapital, som vi skulle have. Og kommunen bidrog så med pladsen og elektricitet og hvad det skulle, og vand og sådan noget. Ja, og ja. Også et lille sponsorat. Ikke så forfærdeligt meget, men alligevel lidt har også ret. Og det synes jeg var godt. Vi skulle lige vise jeres kræfter først. Ja. Ja. Men det kan vi sagtens, fordi at det vi så fik ud af det, var jo egentlig, at vi fik et kanonmarked. Ja, på trods af vejret endda. Ja. Det var helt vildt. Ja. Men fantastisk marked, hvor det var omkring 6-7.000 betalende publikummer, ja, som kom og så. Og så var det så også det sejrede. Ja. Det var en rigtig, rigtig, rigtig og god marked. Hvor mange var der egentlig af stand, hvad kalder man den, plads deltagere? Vikinger, der var vi omkring 300 vikinger. Fordelt på omkring 110 telte. Ja. Og det er den størrelse, vi skal være. Og, ej, det var en fantastisk periode. Samtidig med, at vi så også havde et samarbejde med Naturskolen 2 dage forvejen, hvor vi havde undervisning. Så vi var jo givet gevaldigt op til at skulle have vores eller marked, ikke? Ja. Men de kommer jo, de her kære folk, og de er jo dedikerede og entusiastiske, og det er fuldstændig rigtigt. Ja.
Og de vil jo virkelig gerne fortælle og vise, hvad vikingetiden egentlig kunne have stået for. Og når jeg siger kunne have stået for, så er det jo et spørgsmål om, at man ved rigtig meget, men det er også facetter, man ikke ved. Mm-hmm. Men de historiske ting, som er der, de ligger også til vores vikingemarked. Yeah. Og man fortæller om, hvordan man smider, hvordan man farver garn, hvordan man laver knive, hvordan man laver mønter, hvordan man, altså alt fra ende til anden. Yeah. Og de elsker det jo. Ja. Og de elsker også at fortælle det. Ja. At de så også samtidig med at stå i en salgsbod. Mm. Ja, det kan man så sige, ja, de prøver på at sælge det, men det er ikke det, der er det vigtigste. Nej. Det vigtigste er egentlig, at man får en chance for os at se, hvordan var det egentlig ja. Her. Ja. Det er jo en lille samfund, når man kommer derud og ser, ja. Og der foregår jo også en masse socialt. Der er et tidspunkt, hvor der er åbent for publikum, og så er der et tidspunkt, hvor der er lukket for publikum. Kan du ikke lige nævne lidt om? Der bliver hygget ja. Helt ud over kanterne. Altså ja, man kan også se, at man slår sig også sammen i sådan grupperinger. Så et sted, hvor vi var hen og kiggede, der var det sådan, der skulle laves aftensmad til 20 mennesker. Mm. Det var ikke nogen udefra, det var nogen fra pladsen, der sådan... Altså man slog sig sammen sådan i grupperinger. Mm. Men normalt så laver vi mad til alle sammen på lørdag aften, hvor de er der til markedet. Okay. Så laver vi fælles mad. Ja. Og så må man så selv, om man gerne vil spise hende, enten så slår man sig sammen, som du siger. Det var det. At de hygger dem ja. Sammen i små grupper. Men også i en stor gruppe. Altså, vi prøver på at få lidt gang i nogle andre traditioner, end man har ret mange andre steder. Ja. Vi vil gerne have, at vi danser lidt sammen, at vi hygger os sammen med noget musik, mm-hmm. med fortællinger, yeah. at de her kære krigere, de er jo ikke kun krigeriske, de ser bare sådan ud, yeah. men de har faktisk også en masse sjovt med sig, de har lege med, de har sang med, yeah. så, og vi har gøjler, der laver noget sådan, de der ting, altså, der de laver... Så ligesom publikum ude, men det, altså, det er noget, som I også viser publikum, men så I også styrker om aftenen. Ja, yeah. yeah. at det var i hvert fald meningen med det, at vi synes, at det kunne være sjovt, at alle fik lov til at opleve det. For under selve markedet, der er man jo meget optaget af sit eget. Ja, så at man trækker det faktisk ud af markedsdelen, og så gør det til det sociale. Ja. Altså ja. Fællesskab om aftenen og om morgenen og sådan noget. Ikke? Ja. Men det er vigtigt. Det er jo den vigtigste del af alt, det er egentlig, at man er sammen. Ja. Og at man er sammen om den samme interesse. Ja. Vi snakker samme sprog. Mm. Vi vil de samme ting. Ja. Og så hygger vi os sammen. Det startede jo faktisk et helt andet sted, det der var I var nyankommet til Dybbøl Efterskole som forstanderpar. Hvad var det så, der skete der? Jamen, så skete der jo det, at vi skulle hvert år så havde eleverne en masse temauger. Og så var der en lærer, der foreslog, at vi skulle lave en middelalderuge. Ja, det var under overskriften Lev historien eller sådan et eller andet, ikke? Jo. Var det ikke det? Jo. Ja. Og... Så var vi jo rundt og besøge forskellige markeder, som var i Danmark også allerede dengang for 20 år siden, for at se, hvad man laver på sådan et marked, for at blive inspireret og få idéer til, hvad vi kunne lave med eleverne. Og det er jo en fantastisk mulighed for, at både de kan lære historien, men også for at lave nogle rigtig spændende og anderledes aktiviteter. Hvor alle elever kan være med. Ja. Så vi startede jo helt fra bunden med at sy tøj, både til eleverne og til os selv. Og Erik lavede telte, syede telte og lavede alt det udstyr, der skulle bruges. Fordi vi skulle bygge en hel landsby op ja. Med forskellige telte og med en hel masse forskellige værksteder, hvor der blev lavet forskelligt håndværk. Ja. Og så skulle vi også finde en historie at bygge det op på. Og det var jo den historie, eleverne skulle lære af. Altså i middelalderen, der er det jo det essentielle med, hvordan danerne blev kristnet.
Så hele rollespillet, det var sådan et kæmpestort rollespil hele ugen. Så alle elever fik en dragt på om morgenen, og så levede de det her, altså den levede den her rolle ude hele dagen. Altså alt efter hvilken status de havde i det der vikingesamfund. Ja, ja, ja. Og der var jeg både konge og dronning, og der var også skurker, og der var hekse, og der var præster, der ville kristne det hele. Og, ja. Og der blev jo lavet mad. Og så alt, vi spiste måltiderne, og køkkenet lavede også specielt middelaldermåltider. Så det er derfra, at vi har inspiration ja, det, til det, det her. Det stod på hvert år i 18 hvert år. År. Ja. Og det er bare blevet sådan vildere og vildere. Og har du indtryk af, om det er noget, der har sat sig spor i jeres elever efterfølgende? Har det sådan ligesom vagt noget i den? Det ved jeg. Altså, det er der. Altså, der er specielt fra en årgang, og det har nok været et af de første år, hvor vi lavede middelaldermarkedet, der er der en stor gruppe drenge, som stadigvæk holder sammen. Ja. Og som nogle af dem er kæmper, og de går altså også helt vildt op i det. Har det toffeste ridder, rustninger og udstyr, og laver også alt håndværk, alt det håndværksmæssige selv. Men jeg har også indtryk af, at når man sådan ser folk derude, det er jo ikke sådan bare et enkelt marked, man kommer til. Man har det ligesom plottet ind på sin kalender. Er det rigtigt forstået? At man sådan kigger, hvad er der af marked rundt omkring i Danmark? Og så plotter man ligesom ind, og det er sådan hele familier, der sådan ligesom tager afsted på den måde der. Ja. Hvad siger du til det? Jamen, altså det er jo netop det, der er så fascinerende ved det her vikingeliv, som det nu er blevet til. Det er jo, at det er noget, som hele familien kan være engageret i. Så det kan måske godt være, at det starter med, at der er en, der får interessen, men man bliver jo hurtigt smittet, og især når man bliver taget med ude på sådan et marked. Og for os, som er helt nye i vikingeverdenen, der var det jo også sjovt, at vores ældste datter og hendes to børn, de sagde i foråret, ej, hvis I skal lave sådan et vikingemarked, så kommer vi og er med. Yeah. Så vi var jo afsted og havde både datter og to børnebørn med. Yeah. Og det var rigtig sjovt. Ja, de kan ikke være små nok. Altså, der er simpelthen bare plads til alle. Det var helt tydeligt, at børnene de havde en fest. Gør I noget specielt for de grupperinger, hvor der er børn med? Har I tænkt det ind i det og få involveret børnene? Altså, det gjorde vi i hvert fald selv. Nu var det jo så heldigt, at de aktiviteter, som jeg skulle lave til vikingemarkedet, dem lavede vi 2 dage i forvejen, hvor vi havde hele kommunens 5. klasser havde fået tilbud om at komme og deltage i sådan et par vikingedage. Eller en vikingedag, hvor de prøvede, og der havde jeg jo så lavet sådan et læderværksted sammen med Karen, som også sidder i bestyrelsen. Og der kan man jo ikke få halvanden time til at gå med bare at sidde og lave en lille læderpung. Så der lavede vi også en masse vikingeleje. Og de ristede runer og lavede forskellige ting. Og mine børnebørn, da de var med på markedet, så sad de også med sådan et lille flettehjul og flettede snore og følte også, at de var en del af det. Men de ville også rigtig gerne rundt og kigge på, hvad det var, der skete på markedet. Og det fik de også lov til. Og det kan man også se, at vikingebørnene, de løber jo rundt og leger og er sådan en helt naturlig del af det hele. Vi er blevet kørt i bus, og det er meget hyggeligt at være herude. Og ja, det er en god dag, og vi kunne godt vende os til at være her. Det kunne I godt. Ja. Det måtte godt blive mange flere dage. Ja, det. Hvad sådan som for eksempel at hente en hel uge og lege viking? Ja, det kunne vi godt. Jeg tror, jeg taler for os alle sammen, hvis jeg siger det. Ja. Vi var heldige, at vi fik rigtig meget sponsorater i 19. Og så gjorde det faktisk sådan, at med den store tilstrømning, det var af publikum, så fik vi faktisk også nogle indtægter. Ja. Og de indtægter, de er faktisk så gode, at vi egentlig godt kan lave vores marked. Ikke fuldt ud, men dog næsten fuldt ud. Ja. Så vi behøver ikke så tænke på, om vi er solvente eller ej. Lidt sponsorater, og så vil vi have rigtig gode muligheder for at køre årets vikingemarked igen. Mm-hmm. Så det betyder, at vi jo er uafhængige rigtig langt hen ad vejen. Ja.
Så det sætter vi stor pris på. Er datoen, er den sat fast? Ja. Det er den. Det er røbes, eller nej, det er ikke kommet ud. Jo, det må gerne vide, okay. Fordi at så sent som i går, der blev det sendt indbydelse ud til vikingerne. Så vi er godt i gang, og vi er langt. Ja. Og det der gode ved det hele er, at i år, der er vi kommet så langt, at vi kan sige, at vi gør ligesom vi plejer. Godt! Til Sachsen er der 5 grundtrin. Den skal her. 1, 2, så du pulser, som er rigtig god, skal op. Så vælger du med blod og snart. Så du måske sådan kæmpe. Det kan vi lige. Skal vi 3, 4, og så er der nyrene i denne med pis, som også godt skal op. Så vælger du med blod, pis og lort. Så kan du så stadig ikke kæmpe. Til sidst, stikker vi ham i maven. Så falder han om. Nu har han tasket for meget. Så han død. Det gør tingene noget nemmere, at vi egentlig har styr på tingene. Og det var en succes. Ja, og ligesom også kan sige, jamen de folk, der var der sidste år, ja. de var glade, og vi sluttede af sidste år med at have alle sammen samlet, så vi kunne sige tak til hinanden. Mest for os at sige tak, og blive enige om, at det her det var faktisk en succes, og at vi faktisk også havde tænkt os, at vi ville lave et marked i 2020, hvilket så også sker. Ja. Og det kan vi jo så kun gøre, fordi at vi jo også på det tidspunkt havde fået noget kapital i kassen, som egentlig gjorde, at vi var uafhængige til det, og at vi egentlig havde muligheden for os at sige... Men I søger alligevel. Det gør vi, for der er stadigvæk ting, som vi jo gerne vil have. Ja, men vi vil også gerne, have nogle vikingetelte, sådan så at vi kan sætte og samles i det alle sammen. Så noget basis udstyr. Ja, vi skal have noget rigtigt udstyr, som vi kan sige, det her det kan gøre tingene noget sjovere, når vi nu har det. Det var så fantastisk sidste år, at når vi siger, at der var 7.000 betalende, så er det jo kun voksne. Ja. Børn er jo gratis. Ja. Er det ikke op til? Op til teenagealderen. Ja. Ja, 12. 12 år, ja. Så der har jo været mange flere end 7.000. Ja, det har fordi også dem, der kommer, de fleste kommer jo med børn. Ja. Fordi også, det er en spændende oplevelse for børn at komme på sådan et marked. Okay. Hvad så skal I være her hele dagen? Ja. Det kan I godt holde ud til. Ja. Hvad? Er I vilde med det? Ja. Ja, hvad med sådan en skoledag, hvor vi leger vikinge hele dagen? Hvad synes du, det kunne være? Det kunne være sjovt at prøve. Ja. Vi sender ud først og fremmest til de vikinger, som jo sidste år viste os deres tiltro til at vi kunne gøre noget fornuftigt og lave et godt marked. Og den tillid, den vil vi så gerne kvittere for ved at så sende ud til dem i første omgang. Og hvis det så er nogen, der siger, at vi kan ikke komme med i år af en eller anden årsag, jamen så har vi stadigvæk en helt flokfuld, som vi kan sige, vi vil gerne have jer til at komme. Har I lyst? Ja. Men igen, vi skal holde os til de her 300 vikinger og de her godt 100 telte. Der kan også være nogen, der har hørt om det, og som så spontant bare siger, at vi vil gerne med. Ja. Hvis der er plads, så vil vi gerne være med. Det... Så måske har været på et andet marked 4 år i træk, og de så har hørt noget om Kær Vestermark og siger, det vil vi også gerne prøve. Er det så mulighed for det? Jamen, man kan altid søge om at få lov til at så komme. Men så begynder vi at skrue lidt bissen på, fordi vi skal jo ikke have 10 smede, for eksempel. Ej, det vi, skal prøve, vi skal prøve på ligesom at så sige, vi vil gerne have et marked, der omslutter helheden. Ikke mere end et par stykker. Mange forskellige håndværk. Ja. Ja. Så derfor så er det ikke bare, at vi vil gerne komme. Ja. Vi vil gerne have, at I kommer, hvis det er, at det også passer ind i vores programsætning. Ja. Ej, det er så vigtigt, det der med at børste tænderne, faktisk.
Nej, men det findes noget andet, som er vældig vigtigt, som man skal huske at vaske hver eneste dag. Og det er faktisk, at man skal vaske sig imellem benene. Det er dårligt, publikum, er I klar? Ja. Publikum, er I klar? Ja! Okay, skal jeg lige spørge hovedpersonen også? Er du klar? Er du klar? Ja! Han ryster på hovedet. Okay, men hvis I hjælper mig med at tælle til tre, kom. 1, 2, 3! Ja, okay, det er frygteligt dumt. Men jeg også, jeg er Bornholm, og det er måske en undskyldning for at være så dum og lugte så dårligt, det ved jeg ikke. Vi leger. Oh. Vi leger, og det vil sige, at vi spiller med folk, der kommer. Og det er blandt andet med, at vi finder nogle vikingespil. Og det her, det er blandt andet et af vikingespillene. Og den her vikingespil, det er, at den her fedtpind. Ja. Og så bliver den ellers smurt stille og roligt ind i svinefedt. Ja, det skal være svinefedt. Ja, det skal være svinefedt. Vi kan ikke gøre det. Og den bliver simpelthen trukket i. Og så vikingerne er jo nogle forfærdelige bæster. Alle knep gælder. Så højre ben mod højre ben, og så tage fat i den, og så gælder det om enten at få vikingen til at løfte det højre ben, komme ud af balance, eller at få fat i den her. Så, og den står med den her, eller den anden har flyttet foden, har vundet. Og det er bare sådan en af de her ting, der er her. Det er også en ting, der er, hvor den her den er noget længere, altså størrelse med et kosteskaft, hvor man står med rumpen mod hinanden. Og så skal man prøve på at se, om man kan pille et øje ned af en stang, som står foran en. Og den, der så kan få trukket sig over. Det ser sjovt ud, kunne jeg forestille mig. Det gør det. Jeg tror, det ser rigtig sjovt ud. Yes. De står med rumpen mod hinanden, ja, og med sådan en pind imellem benene. Ja. Og så skal de hos hinanden stikke sådan et øje ud. Over på min side, der, så holder jeg fast i mit kosteskaft-agtigt, og så skal jeg have trukket ham den anden over til, og så jeg kan skubbe mit øje ned. Og det her så, at pille Odins øje ud. Ja. Men selvom jeg er bornholmsk, så er jeg også ganske optimistisk. Og selv når det ser sort ud, så plejer jeg at sige, har man været fanden. Wow. Ved du ikke, at det er røgforbud herinde? Nej, men det er det. Tak skal I have. Jamen, det kommende marked. Ja. Vi glæder os. Ja. Som afsindige. Vi er vores bestyrelse, som arbejder målrettet, bevidst, ja, handlekraftigt mod, at vi skal have det her op at stå, ja, en gang til. Vi ved, at vi skal have mange vikinger til at komme. Ja. Og vi ved, at vi skal have rigtig mange frivillige til at være med. Ja. Og de frivillige, uden dem, ikke noget marked. Fordi vi kan sagtens frivillige være... Frivillige behøver ikke at være vikinger. Nej, men det er nogle af dem, som er. Ja. Men de frivillige, de går ind i det arbejde, nemlig at vise folk til rette, lave mad, rydde op, gå rundt på pladsen og være vejleder og vise vej for folk. Det er dem, der sørger for, at toiletterne bliver holdt rene. Ja. Det er dem, der sørger for, at parkeringen fungerer. Det er dem, der er med til at stille op, og det er dem, der er med til at pille ned. Ja. Vi kan sagtens være fem i en bestyrelse, som knokler. Ja. Men vi skal have rigtig mange, der kan hjælpe os på vej. Ja. Og uden dem, ikke noget vikingemarked. Uden vikinger, ikke noget vikingemarked. Og uden en bestyrelse, ej heller. Nej. Det er jo det, at det smitter jo. Altså det her med at være viking, det smitter jo. Ja. Og du havde jo også fået det lidt i blodet. Ja, det havde jeg. Jo. Jeg altså godt, det er jo sjovt at lege. Ja. Og som sagt, jeg ved ikke, om jeg fortalte, men jeg havde jo allerede dengang, vi begyndte at tage ud og besøge forskellige markeder, ja, kunne jeg jo lige se, at det var noget for Erik. Ja. Fordi at der kan man jo bruge alle de der håndværksmæssige talenter, som man har,
og som man måske ikke har mulighed for at bruge i sit nuværende arbejdsliv. Ikke? Ja. Så der, ja, det er jo nok meget almindeligt, det du nævner, ikke? At det er sådan noget, man gør, når man bliver pensionist, fordi man har tid til det. Ja. Og det gør jeg også. Altså, nu er jeg jo gammel idrætslærer, hvis man skal sige det sådan. Ja, det vidste jeg så ikke. Nej. Så det med at holde sig selv i form og at være vintervader, være viking på den måde, det er også noget andet. Ja. Det er jeg jo også, og jeg går også til yoga. Ja. Og, altså, jeg har også undervist meget i det. Men du har stor fornøjelse af at være med, hvad kan man sige, medhjælpende hustru, kan man sige. Ja, jo. I vikinges sammenhæng. Ja, det har jeg været hele livet. Ja. Og jeres børn, de går også meget, de siger, det her, det er sjovt for far og mor, det tror vi også er sjovt. Og sådan. Ja, altså, så, det de synes, det er rigtig spændende. Ja. Så der har vi jo også været i gang med at sy tøj til dem. Ja. Så de var rigtig klædt på. Det er også noget at være sammen på, ikke også? Jo, jo. Det er jo det. Jo. Det skal ikke have den historiske interesse. Og den historiske interesse, at den har jo ligget i mig altid. Ja. Og da vi startede skolen op, der var de i gang med at lave udgravninger ned i Nydamosen. Ja. Og der slæbte jeg mine børn med, lige så vel som jeg slæbte elever med i store hobetal ned. Og når man kommer der meget, så snakker man rigtig meget med de her kære folk, så vi fik jo informationer, som de færreste fik. Ja. Gået med lanser og spyd og alt muligt fra den tid af op til konservatorerne. Og mine børn, de elsker det der med at gå på museum. Så det er logik, at når vi snakker historisk, og vi gør det historisk, vil vores unge også gøre det. Vi har leje. Ja, vi har leje. Kender dem? Ja, jeg har ikke hørt om den før. Nej. Men I er taget herude i dag? Ja, og det er vi. Børn og... Børnebørn. Ja. Det er helt flot. Ja, det er kun de to jo, men... Hvad så? Ja, de er dejlige. Er det noget, I er vant til at tage ud til markedet på den måde der? Ikke vikingemarkedet. Ikke jeg. Jeg tror, min familie er mere til vikinger, end jeg er. Ja. Det er første gang, jeg er på vikingemarkedet. Hvad synes du om det? Jeg synes, det er rigtig herligt. Ja. Altså, man ser alle de der vikinger, der sidder og arbejder med deres tråde og garn og læder og smykker. Altså, jo, jeg synes, det er rigtig dejligt. Det synes jeg. Og så er solen jo med os i dag. Hvad synes du, om det måske skulle blive tilbagevendende begivenhed? Det ville være rigtig rart her i Sønderborg. Vi mangler noget hernede i Sønderborg, som er sådan en tradition begivenhed. Vi har jo ringriderne, men altså, det her, det samler folk på en anden måde. Jeg var her også i går, og selvom det regnede, jamen, så gik man jo så bare fra telt til telt og fik fortalt mange historier. Fordi når du står inde i sådan et telt lige og skal lige inden for regnen, så er der nogen, der fortæller om nogle skåle, som er blevet fundet et sted med nogle krydderier i. Ja, det er en udvidet historie på den måde. Jamen det gør det, fordi du står der så lidt længere end bare lige hen og kigge, ikke? Så ja, der var en, hun viste mig, hvordan man lavede nålebinding. Det der, at de fik et såkaldt råsejl på deres skibe, gjorde jo, at de lige pludselig kunne komme rundt i verden. Og hvis man tænker på, at de har været nede i Sortehavet også, de har sejlet op af floderne, hen over floderne i Rusland. De har været tæt på Silkevejene. Ja. Så kunne bytte med noget der. Sådan. Hvad kunne de så bytte med? Jamen, de kunne bytte med rav, for eksempel. Ja. Rav var virkelig et produkt, som var inden for handelsværdien. Det var stort set lige så kostbart som guld. Så man havde noget af sig selv. Ja. Men de har også haft rigtig mange håndværkere, dygtige håndværkere, som de har kunnet slæbe deres ting med ud. Og så bytte med og handle med. Ja. Så de har virkelig haft alle muligheder. Vi gør ikke som bjørnene. Vi går op, og så rejser vi os på bagbenene, og så kæmper vi til næste gang, hvor vi skal have et endnu bedre vikingemarked.